Så bliver det mandag. Og klokken er 10. Velkommen til vores online tegneskole. Det har været en dejlig weekend med super lækker vejr. Vi venter lige lidt på Felix. Som det er med børn, så skulle han lige noget, inden vi skulle på. Han skulle lige på toilet, ja. Sådan er det. Så han kommer lige så hurtigt, han kan. Men vi vil starte med at sige tak. Det har været fuldstændig fremragende, fantastisk med alle de søde, rare, dejlige kommentarer, billeder og alt, hvad I nu ellers har skrevet og lagt ud til os. Det er vi meget, meget glade for og meget overvældet over. Så tusind tak for det. Og vi havde jo vi havde fået lov til at give sådan nogle her væk. Sådan nogle små sæt med nogle tusser i. Jeg viser dem lige igen for en god ordens skyld, så alle kan se, hvad man går ind til. Der er en sort tus, som ser sådan her ud. Ikke? Dem kender vi godt, sådan nogle her. Så er der sådan en blå, en med sådan en penseltus. En penseltus mere. Og en penseltus. Ja, og sådan nogle her. Der er lidt forskellige farver, og nogle gode vandbaserede farver, som vi har fået lov til at dele lidt ud. Og det har godt nok været fantastisk med alle dem, der har budt ind på sådan noget. Men det korte er langt, og vi skal ikke bruge alt for lang tid på det, for jeg beder jer lige om at skrive til mig efterfølgende. Jeg skal nok skrive navnene ud i kommentarfeltet på videoen fra i fredags. Men nu siger jeg lige, det passer ikke lige helt med 10. Så nu siger vi lige, hvem det er. Christel Sølager og Cornelius og Veronica, de får sådan et sæt. Muriel Strong og Sam og Jack, de får. Jesper Pedersen med Arthur og Osvald, de får. Christina Eriksen og hendes Oscar får. Anna Maja Kro Christiansen får til Emilia og til Magne. Og så får Trine Würtz til Alfred og Sigurd. Det er dem, vi ligesom har fået trukket lodder med. Hvem er dem, der så har vi nemlig lige noget her. Vi kom til at snakke om, så kunne vi læse på nogle af beskederne. Der er nogen, der har fødselsdag i dag. Hej Felix, velkommen til. Vi har lige nævnt, hvem der har vundet. Men så er vi lige ved at fortælle det her, vi har snakket om med fødselsdag. Ikke? Fordi dem, som har fødselsdag i dag, de skal ikke snydes. Og dem har vi selvfølgelig sådan et lille sæt hertil. Så hvis I kommentarsporet i dag ligger et billede op af noget af det, vi tegner i dag, eller helt bare det sted, hvor I sidder og tegner, og lige skriver navnet på fødselaren, så tager vi kontakt til jer bagefter, og så sender vi sådan et sæt her til jer også. Rigtig. Er det ikke okay? Sol lige her. Ja, der er meget sol. Det kan være, du lige gider, hvor kommer det mon fra? Er det op fra eller ned fra? Det kan være, den lige skal trækkes lidt op gardinet over. Jeg kan lige se. Hvis I ikke ved, hvem der er fødselaren. Det er opfra. Ja, det kan være, den lige skal trækkes lidt op, så. Jeg kan ikke komme ud her. Du kan godt komme ud der. Sådan. Okay. Det var sådan set det. Skal vi så ikke bare komme i gang med at tegne? Sådan, det var perfekt, Silas. Tak for det. Og så håber jeg selvfølgelig, vi er faktisk ved at være feberfri herhjemme. Det er dejligt. Men vi hoster lidt. Vi hoster stadigvæk en lille smule. Vi gør alt, hvad vi kan for at hoste ind i ærmet. Og vi vasker fingre hele tiden, og vi spritter af, og vi holder afstand. Og det håber jeg selvfølgelig også, I gør derude. Nå, men det var det der karamel cappuccino noget, ikke? Men lad os endelig komme i gang med tegnet. Og i dag har vi som skrevet i indledningen, har vi aftalt, at vi vil tegne. Der var nemlig blevet bedt om at tegne hvad? En sommerfugl, ja. Skildpadde, ninja turtle og en papegøje. Og en papegøje, ikke? Og det er alt sammen noget, der er nogen, der har spurgt til. Så lad os komme i gang. Hej, finder I her tegnedrej fremgang? Perfekt. Perfekt. Vi starter med sommerfuglen. Det er rigtig godt. Det er så ikke, jeg har med mig. Jeg glemte lidt. Skynd dig ud at gøre det her, så kommer jeg være klar. Vi går bare i gang, skat. Alle de der rysten og larme, det går lige i mikrofonen, skat. Den der? Ja, lige præcis den der. Godt. Emilie og Magne er meget glade. Tusind tak, siger de. Ah, hvor dejligt. Det er vi glade for, at I er glade. Det betyder meget for os. En sommerfugl. Vi laver en sød lille sommerfugl. Prøv at se, skat. Prøv at vælge det, du skal bruge, og så lige lad det ligge, fordi det skræsler sådan på bordet.
Hovedet, vi starter med hovedet på en sommerfugl. Og så laver vi, sådan en stor cirkel her. Og så laver vi to andre cirkler. Hvad tror du, hvad de cirkler, de skal være? Det skal være, det skal selvfølgelig være øjnene, ikke også? Bare lægge papir ned på gulvet ved siden af skat, så vi ikke behøver at skræsle sådan med det hele tiden. Og så skal vi have lavet en glad mund på den. Og vi skal lave noget genskær i øjnene her. Dem kender I snart. Det overrasker mig ikke, hvis Daddy siger venstop. Venstop? Ej, vi skal nok gøre det i et tempo, så alle kan være med. Hej igen. Og så tegner vi... Nej, sommerfuglen. Og så tegner vi lige... Den har sådan... Vi deler kroppen op i to. Det øverste og det nederste. Sådan to slags cirkler. Så putter vi lige sådan her. Bare for sjov, så putter lige sådan nogle små... Det er nogle slags arme på, skal vi ikke det? Sådan. Og nogle, hvad er det, de har på toppen af hovedet? Ja. Hvad er det, de har på toppen af hovedet, sådan nogle sommerfugle? Sådan nogle følehorn. Lige præcis, sådan nogle følehorn. Så dem tegner vi på. Nogle antenner nærmest, ikke? Vil du ikke tegne med, Fille? Min, det ligner som kronvæsen. Venter du til næste tegning? Ja. Ja, okay. Super. Og så skal vi have vingerne på. Er du træt i dag? Ja. Dem laver vi ud her. Og man kan sådan lidt selv bestemme, men det er også lidt som cirkler, ikke? Og så putter vi en anden cirkel på her, nærmest en cirkel, ikke? Sådan her. Husk, vi tegner det op med sort bagefter, så det bliver lidt nemmere. Så putter vi sådan en lang ind på her. Hvad skidt sådan den? Hvad hedder det? Det tager vi lige, når vi kommer til Ninja Turtle, men Silas han fik faktisk lov til lige, og vi snakker lidt om, hvad det skulle være for en. Og så kan det være, der er nogen derude, der ved lige præcis, hvem man er. Det er Rosa på 9 år fra Støring. Og hun har set med før. Hvor hyggeligt. Perfekt. Sådan. Og så skal vi jo selvfølgelig... Kommentarerne. Der er helt deroppe. Og ja, der. Der er mange kommentarer, men vi kigger over lige på kommentarerne en gang imellem, og så svarer vi på dem, hvor vi lige er nået til. Ikke også? Fordi der var jo, kan man sige, der var jo mere end 500 kommentarer på i fredags. Så det er lidt svært, og vi prøver... Meget mere end 500. Ja... Vi bestræber os selvfølgelig på at svare på alle sammen, men det blev lidt overvældende. Og det er jo fantastisk. Det er fedt. Det er jo fordi, I sidder derude og kigger med, og det er vi simpelthen så glade for. Men vi gør alt, hvad vi kan for at nå det hele, og jeg tager drengene med, så sidder vi og kigger og læser kommentarerne igennem. Og de synes, det er rigtig, rigtig sjovt og spændende og fedt. Super. Så kan man pynte de her vinger med forskellige farver, og der glæder vi os som sædvanligt også til at se alle de tegninger, der bliver lagt ud bagefter, så vi kan se, hvor flotte det bliver. Så tegner vi lige den her sommerfugl op med sort, så den bliver lidt lettere at se. Og antennerne. Sådan der. Og øjnene. Og genskæret her i øjnene. Sådan der. Og så er den glade mund. I må også rigtig gerne sige ude i kommentarerne, hvad I hedder. Og nå hvad ja. Og hvor de kommer fra, ikke også? Det er der også rigtig mange af dem, der er gode til. Det gør de tit. De skriver tit, hvad de hedder, hvem der tegner mere, hvor de kommer fra. Det er simpelthen så fantastisk. Så laver vi lige et par striber. Vilas han spørger, hvad sådan et sæt tusser koster. Altså lige præcis det sæt, vi har her. Jeg ved ikke, om det er sådan en samlet pris, men det er sådan en sponsorpakke. Men tusserne, sådan en tus her, koster normalvis en 15-20 kroner stykket. Så der er for en, det ved jeg ikke, en 50-70 kroner i det der lille sæt der, tror jeg. Og så... Har du sagt vinderne? Ja, vi har sagt vinderne. Det var lige med en stue på toilettet, skal jeg. Så. Så man har tegnet streger ud af vingerne. Streger? Nå, det er fordi, så de har tit sådan nogle vinger, der ligesom, kan der være nogle af dem, der er sådan lidt flimmer efter. Og så har de jo alle mulige mønstre på. Hvor? Han er bunden. Ligesom du har tegnet. Og det glæder mig til, at man kunne også putte hjerter, eller man kunne putte skelethoveder, eller man kunne putte, hvad man nu lige har lyst til at putte på dem her. Så har vi sådan set tegnet en sød og glad lille sommerfugl.
Ikke? Mm. Det var fantastisk. Fik jeg ikke den? Jeg bare, ellers har jeg ladt den ligge ind til tilbage. Jeg er i gang med at tage den. Nå. Hvad må jeg gerne lige åbne lidt mere? Og jeg har sat den op, det er bare fordi, ellers så kan det være, der kommer lidt for meget larm og lidt for meget. Du har godt nok varmt, men så kan det være, at du stopper med at drikke det der te der. Mm, det var sommerfugl. Perfekt. Ja. Jeg blev næsten lige nødt til at tænke at beholde tøj og sådan noget på, ikke? Når nu vi sidder her og filmer. Så går vi i gang med at lave, for der var en forespørgsel på, hvad skal du skal? Felix, han skal lige overholde lidt luft. Pas på, Felix, du ikke lige skubber til kamerastativet. Så var der en forespørgsel på en skildpadde, og så havde vi faktisk selv sagt, kan det ikke være en Ninja Turtle? Og det var der nogen, der har sagt ja til, fordi vi synes, Ninja Turtles er lidt seje. Men vi starter med en sød lille skildpadde. Og jeg tænker, de fleste af jer måske har lagt mærke til efterhånden, at der er rigtig mange cirkler i tingene, så det fortsætter vi selvfølgelig med at bygge tingene op i cirkler, fordi dem kender vi, og de er til at lave. Så sådan en... Nå, men jeg kan ikke... Ja, det er der. Vil du ikke, skal, hvis du vil være med? Men prøv lige, far, jeg kan ikke finde ud af at tegne sådan nogle cirkler. Og det skal man jo selvfølgelig øve sig i. Nu har vi snart sagt det i alle afsnittene, og jeg har set, der er nogen, der har skrevet og gentaget det derude. Hvordan er det, vi bliver bedre? Hvordan er det nu, vi bliver bedre? Man øver sig. Og sådan er det. Og det er også sådan, at de tegninger, I laver her, de er helt perfekte, som de er. Vi viser noget her, og I tegner med, og så er det helt perfekt, lige præcis det, I gør. Det er så godt. Vi skal, en kanin, den er på listen, Lasse. Og der er en fra Ramme, Willem Vi, og mor med i dag. Hun er fri fra hjemmeplejen. Og der er en, der venter på ninja-tegningen. Den kommer lige om lidt. Nu kommer lige skildpadden her først. Hovedet. En cirkel. Og så har de lige sådan lidt nogle søde næser, der går ud her. En lille mund, der går op her. Og så et stort øje. Jeg er ikke med. Hej, er du med lige meget? Du har... Og lidt genskær i øjet. Sådan der. Så skal vi have skjoldet. Der tegner vi en cirkel. Her. Der. Nej. Og så tegner vi lidt sådan en kant her på cirklen her. Sådan der. Og så skal vi selvfølgelig have det. Og så skal vi lige have skildpaddens hals ned til her. Og så et ben. Det er en firkant. En slags firkant her. Lidt mave her. Og et bagben. Det er også en slags firkant, vi laver her. Og så en hale, det er sådan en lille trekant. Ja. Husk nu, at vi kan tegne dem igen bagefter, ikke også, skat? Så der er ingen grund til at blive ked af det nu. Og du må bare kigge. Kig. Så tegner vi lige herovre bagved, kan vi se det andet ben. Det er faktisk måske det. Så du har gjort det. Du har lært systemet efterhånden. Godt, og så er det jo nemlig rigtigt. Så er der sådan nogle firkanter-agtige her på sådan nogle skildpaddeskjold, ikke? Som vi tegner op her. Jeg tegner bare firkanter derinde. Ja, det kan man også bare gøre. Sådan der, så står den på lidt græs. Og så tager vi en sort tus. Og så tegner vi den op, så den bliver lidt nemmere at se. Og grunden til, at vi tegner med blyant først, det er, så kan man nemmere få rettet på de fejl, man nu laver, hvis man skulle lave en fejl. Ja, det er også okay. Godt, så tegner vi den lige op her. Og den glade lille mund. Og halsen ned her. Jeg har det faktisk også varmt der. Det er også utrolig varmt i dag, hva'? Der er godt vejr, det skal vi selvfølgelig ikke være ked af. Det er dejligt. Og øjet. Genskær. Det sorte. Så er der. Og så skjoldet. Tegner vi her. Og kanterne her, firkanterne her inde i skjoldet. Prøv at lade være med at drikke mere te, så hvis du har det så varmt, skat, fordi det er jo også varmt. Og flere kanter, fire kanter. Jeg tegner det sådan helt tæt. Koalaen, den er også på listen, Louise. Altså, tusind tak for forslaget. Ja. Og maven. Og benene her. Og så sådan nogle... hvad har sådan nogle skildpadder egentlig, tror I? Har de ikke nogle negle på tæerne? Har de ikke sådan lidt, hvis vi gør sådan her? Lidt sådan nogle små? Jo. Har de ikke det? Måske er det rigtig klør, men hvis jeg ikke... Så tegner jeg nogle gange lige sådan lige
lidt tyk kant her, sådan lidt skygge, så ser det ud som om det er lidt bagved. Prøv at se derinde på de ben, der er bagved. Og så har den lige på noget. Hvad spiser sådan nogen egentlig? Ved vi det? Ved du det? Muslinger. Muslinger? Gør de det? Jeg ved, tror jeg, spiser de ikke salat sådan noget? Gør det, jo. Det tror jeg faktisk, de gør. Gør det ind i jeres have og spiser alt jeres salat? Hvad siger du? Gør ind i haven og spiser alt deres kål og salat. Ja, det kan være. Fordi der kommer kål. Der kommer kål. Så det var en skildpadde. Og så skal vi selvfølgelig til at tegne en ninja-skildpadde, ikke? Er I klar på det? Hvad for en er det? Der er også en, der gerne vil tegne en... Det vil Katrine, hun gerne tegne en regnbue på en sky. Vi tegner ham, der hedder Raphael. Raphael. Og det er ham, der har de der nærmest nogle gafler. Jeg har fuldstændig glemt, hvad de hedder. Hvad det hedder. Så nogle lige for... Ligesom en af filmen. Jeg har set en af filmene, ja. Hvor det var, at Raphael han havde taget sådan et kostyme på, hvor det var, at han så var gået imod en af de andre af dem. Nå, det kan jeg slet ikke huske. Og så var ham der den anden nærmest blevet dræbt, så kom en af de onde og tog ham af en kur. Nå, det kan jeg ikke huske. Den har jeg ikke set. Så men nu tegner vi i hvert fald ham, og hvis der er nogen af der kan huske... Den er på en af computerne. Jeg garanterer. Hvis der er nogen af der kan huske, hvad han hedder, ham med gaflerne... Eller hvad han hedder. Han hedder Raphael. Men hvad de hedder, de der gafler, han stikker med. Så skriv endelig det herinde. Der er nogen, der er med fra Glamsbjerg. En enhjørning. En enhjørning, den har vi faktisk lavet i en af de første afsnit, Anna. Så kig på nogle af dem. Spider-Man er på listen. Jo, vi har både tegnet en enhjørning og en almindelig hest, som var sådan en My Little Pony. Nå, Raphael, vi starter igen med en cirkel. Det er hovedet, ikke? Men det er jo... Og så skal han have, så har de jo sådan nogle pandebånd på. Ja. Og så er han lige lidt op her, fordi de har, det er ligesom om, de har sådan nogle snuder. Og så de ser lidt seje ud, de her, så de har sådan nogle øjne, lige sådan nogle lidt øjenbryn, som om de lige rynker dem lidt. Og så skal han se sådan lidt, yeah, ikke? Og så har han selvfølgelig en knude herovre på sit pandebånd. Og så er der sådan et par stykker, der lige sådan stikker ud derfra. Så står det, som om de står og blæser lidt. Så maven. Det bliver lidt en firkant her. Vi gør det i hvert fald lige sådan lidt let, så det er en firkant. Ja. Ja, det vil jeg gerne. Prøv at se her. Det er bare det er en cirkel der, og så er der nogle streger ud. Ikke? Så kan du selv bestemme, hvordan den skal være der. Så har han et bælte på. Der laver vi sådan en knude her. Bæltet ud her. Så hænger der sådan et par snipper ned fra bæltet. Sådan der. Det cirkler og firkanter det hele. Firkant, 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 firkant. Og så lidt en trekant ned her, hvor skjoldet på forsiden, det ligesom stopper. Så skal vi have tegnet den ene arm. Det hedder en sej. Tak for det, Jesper Pedersen. Det er lige præcis det, de hedder. De våben, han har. Tak for det. Så tegner vi lige sådan en firkant ned her. Det er den ene arm. Og så en firkant ned her. Det er nemlig underarmen. Og så tegner vi en... Lidt en firkant, sådan her også. Så prøv at se, det er armen. Firkant, firkant, firkant. En sej, ja. De hedder en sej, sådan en. Det er rigtigt. Og prøv at se, og så tegner vi lige, så har de jo ligesom om, de har mega mange mavemuskler, ikke? Tegner vi sådan nogle firkantede felter herinde. Jeg har jo ikke nogen mavemuskler. Har du ikke? Åh, du skal ikke lige sidde og vipske. Det gunker i det hele. Og så tegner vi lige den anden arm. Også en firkant her. Og en firkant ned her. Åh, det er både firkanter og cirkler. Firkanter og cirkler. Du må kigge herovre, skal der så tegne med. Og så kan vi tegne bare videre bagefter. Og firkanten herover til den anden hånd. Perfekt. Er der varmt derinde? Ja, der er mega varmt. En cirkel til knuppen er sej. De her to sej. Ja, ikke? Sej. Og så er det sådan, de kommer herud bagved med en spids der. Og ligesom en spids her. Og en spids de her. Det hedder sejere. En, to sejere. Og den anden kommer herovre bagved. Sådan. Og sådan. Og vi kan ikke se dem fra armen, fordi han holder dem over. Han holder dem sådan her over bagved, så de stikker sådan her ud bagved. Hvorfor gør han egentlig det? Ja, det ved jeg ikke. Det tegner jeg lige. Ah, det er så han. Det er ligesom, kan du huske, når man går med en kniv ud i haven, hvordan skal man så holde den? Sådan her. Lige præcis. Det er det, han gør også jo. Så han tegner vi en firkant ned her. Ja, lige præcis. Så tegner vi en firkant ned her for benet. Og en cirkel. Og så tegner vi en
far. En trekant. Prøv at se hans muskler. Hvis man går her, hvis man står sådan med ryggen til ham, så er hans mavemuskler, de presser bare ind helt fedt. Det kan være, at de lige sådan kan... Oh, ja. De kan klemme ting sammen. Jeg kan godt se, at han har ordentligt store mavemuskler ham der. Så tegner vi en trekant her for foden. Og så skal vi lige, de har ikke så mange... Hvor mange hvordan er det nu med sådan en turtle hånd, den ser ud? Hvor mange fingre har de? Tre. Tre, ja. Og hvordan er sådan her, ikke? Og sådan skal de, sådan skal de se ud med tæerne også. Men det gjorde vi jo ikke. Vi gør en eller anden måde på sådan her. Det er noteret, Anna-Maja. Den her tegning er selvfølgelig også en lille smule mere kompleks end nogle af de andre, vi har lavet. Der er mange elementer i. Jeg håber, vi gør det i et tempo, så alle kan være med. Vi er kommet til trekanten her på det ene ben. Nu så jeg lagt der noget. Ja. Hvor er det der kamera? Det der. Det er det på den her, der sidder her foran. Så tegner vi her på fødderne. Der er de her to tær. Det er nærmest to firkanter, vi laver sådan her. Ring? Jo. Lasse, en kanin, den er på listen. Det vil ikke lige i dag. Så skal vi have det andet ben. Så tegner vi sådan en firkant igen. Og en cirkel efter den. Ja. Ja, prøv at tegne sådan en firkant ned for benet. Skal. Prøv at se der. Ja. Så tager vi lige armen bagefter. Nu tager vi lige benet. Skal vi ikke gøre det sammen så? Og så her på det andet ben laver vi den her store trekant igen. I kan godt se, at det ligner en trekant. Sådan her. Og så sætter vi de her to... Du skubber til det hele, skat. Jeg vil ikke sidde så stille. Så sætter vi de her to firkanter på, som er tæerne hernede. Med negle på. Godt. Så langt, så godt. Så har de jo sådan nogle skildpadder. De har jo det her skjold over bagved. Som jo er sådan en stor cirkel, der kører hele vejen herover bagved. Og kommer lidt ned her. Bagved. Man kan ikke lige nu gøre det lige sådan her, så man kan se det lidt. Men den kører sådan egentlig hele vejen herover bagved. Det er det gode med blyanten. Så kan man lige sådan lave nogle hjælpestreger på, hvor de skal komme frem og tilbage og ud henne på tegningen. Og så kan man bare sætte den på pause. Når det, ja, det kan man, når man kigger. Men hvis man gerne vil være med lige nu, så gør vi det selvfølgelig stille og roligt sådan her. Okay. Jo, det ser så fint ud. Det er fuldstændig rigtigt, det der. Lad os prøve at tegne op, så tager vi nemlig lige og render over flere af stregerne en gang til. Vi starter med hovedet herop. Så tager vi hul på, når vi tager den sorte tus, så tager vi nemlig lige og følger op på nogle af stregerne på pandebåndet her først. Ej, jeg er overhovedet ikke god til det. Jo, det ser fremragende. Prøv lige at se, den ser mega sej ud. Jamen, det er alt for stort også. Det skiver med det. Sådan der. Det var resten af hovedet. Så tegner vi hans øjne. Hvordan er du at tegne dem der? Sejrene. Sådan nogle gafler. Prøv at se, om du kan tegne nogle gafler. Ej, så tegner vi det andet. Den er god. Ja, den er mega god. Det kan jeg. Prøv at se her, skat. Prøv at se her. Sådan her. Den der. Og så ligesom sådan en gaffel herovre bagved. Kan du se det? Sådan. Der kom noget på det her. Ja, det gør ikke så meget. Så tegner vi lige munden. Den er der. Og så knuden, som er sådan lidt en cirkel her. På pandebåndet. Og så tegner vi de her flapper. Så kan man tegne flapper. Vindblæser der, fordi de blaffer jo. Ja, de blaffer. De blaffer lige lidt i vinden, ikke? Jamen, hvad, så skal man jo tegne en vindblæser, fordi det er jo inde i et papir, og det blæser jo ikke her. Så skal vi have tegne hans mave her. Tegner vi lige det stykke her ned til bæltet. Så tegner vi ind til bæltet, hvor der var sådan en firkant her. Med nogle firkanter ovenpå, som er de her snipper på knuden i bæltet. Hvordan er du at tegne munden? Den er bare som sådan lidt en streg. Eller en trekant, faktisk. Trekant, der ligger ned. Og så resten af bæltet her. Som er en firkant på hver side. Annette spørger til en fugle. Vi laver egentlig, planen var egentlig at tegne en papegøje i dag. Og så laver vi lige hernede. Der er gået 24 minutter. Ja, der er gået tiden, og tiden er egentlig gået hurtigt i dag. Jamen, så kan vi lave papegøjen i morgen. Så kan vi nemlig lave papegøjen i morgen. Så tiden ikke løber fra os. Crap. Så tegner vi armen herop. Den øverste firkant. Og så sætter vi den sammen med den næste firkant her. Sådan der. Og så den her firkant ned. Og det er jo egentlig hånden, der ser sådan der ud.
firkant. Og så en cirkel her, som er toppen af sejen, som er den der gaffel, han har i hånden. Og så kører vi herop og tegner spidserne på sejen. Så kommer en anden spids, den kommer her bag. Men man kan ikke rigtig se den, for den er bag ved hans arm. Så tegner vi lige den anden arm, nu er vi i gang med armen. Den øverste del af firkanten her. Ved min, der den holder han den sådan her. Sejt. Sejt, det er det, de hedder. Sejt. Ja, og så tegner vi den anden hånd her. Knuppen er sej. De hedder faktisk ikke sejt, de hedder sej. Sej, ja. Jeg ved ikke, hvad de hedder i flertal. Man kan lige sidde og se i filmen imens. Nå ja. Jeg har en masse sejre. En masse sejre. Så tegner vi det ene ben her, den øverste af firkanterne. Og så den cirkel, som er ved knæet. Jeg tror, han har sådan en beskyttelsesplade på. Hvad siger du, Felix? Jeg har vundet en masse sejre. Nå ja, sejre, ja. Og så under benet, som er sådan en slags trekant, hvor tæerne er nogle firkanter, der sidder her, med negle på, som er en lille firkant også. Mm-hmm. Sådan der. Det andet ben. Og cirklen her, som er knæet og beskyttelses... Hvad hedder sådan en knæbeskytter, tror jeg. Ja. Og så underbenet, som er sådan en trekant. Og tæerne, som er nogle firkanter med firkanter på. Som er neglene. Så skal vi have tegnet skjoldet bagved. Det er de streger, der sådan hænger her. Vi har tegnet op med blyanten. Så kan vi lige putte en lille smule skygge på rundt omkring. Der hvor der, vi ved, der lige er lidt mørkt. Og så glæder jeg mig til at se, hvordan, hvilken farve er det nu, de har sådan nogle Ninja Turtles. Er nogen, der kan huske det? Grøn. Ja, men ikke de grønne. Så dem glæder jeg mig til at se rigtig, rigtig meget. Og man må selvfølgelig også, nu har vi jo tegnet Raphael. Man må gerne tegne nogle af de andre. Er nogen, der kan huske, hvad de hedder? Hvad hedder de alle sammen? Alle turtlerne? Kan du huske det? Nej, så må man gerne skrive det herinde, hvis man ved det. Men det er det i hvert fald Raphael med sin sejr. Sejr, ja. Fedt. Jeg kan huske, at en, der også er svær. Der er en, der også er svær, ja. Jeg ved godt, hvad de hedder, men det kan være, der er nogen derude, der kan hjælpe os. Ja, tiden den løb stærkt i dag, men vi havde selvfølgelig også lige en konkurrence, vi skulle snakke om. Vi har næsten været i gang i en halv time nu, så vi gemmer papegøjen til i morgen. Er ikke, Felix? Mm-hmm. Ja, ellers så bliver det lidt for langt til lige at hænge i, tror jeg. Men som altid, så håber vi rigtig meget, at I vil skrive nogle kommentarer herinde. Vise jeres tegninger. Det er vi simpelthen så glade for. Og husk nu, som jeg sagde indledningsvis, hvis man har fødselsdag i dag, så tag et billede, en tegning. Ja, det er Donatello, Leonardo, de dukker op der. Så tag et billede, I har tegnet Leonardo, i dag. Skriv jeres navn ind, og skriv, at I har fødselsdag. Ja, Leonardo, Donatello og Raphael. Det er ham, der har svært. Ja. Det var den navn, ja. Og så vil vi sige, hvad vil vi sige så, drenge? Vi ses, og tak for i dag. Vi ses nemlig, og tak for i dag. På gensyn i morgen. Mm. Samme tid, samme sted i vores online tegnskole. Perfekt. Hej hej.